ikke vant til at spille i sol. Ja, det er helt vildt i dag. Det er jo som om det er august. Der er en lort der. Jeg nåede desværre ikke at filme min første nu. Jeg havde besluttet, at det er fedt at være tilskuer. Næste gang, så skulle vi vende der. Det er bare tilbud. Nu er det ikke så slemt mere, når vi får 3-0. Det er faktisk meget heldigt, fordi jeg ville skifte ud Lige inden når vi får en indløb, så og begyndte at presse og sådan noget, der var det sådan... Ja, vi lavede godt nok mange dumme afleveringer. Så satte dem i gang. Ja, vi kan bare ikke følge med på en eller anden måde, jeg ved ikke helt. Hvorfor? Vi står bare og sover. Vi står sådan og venter med at møde dem. Ja. Han er også høj. De er høj. Hvad er det med dig? Træt, ligesom os andre. Ja, jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Men det er en gammel skade. Nej. Jeg kunne ikke finde ud af det på midten. Nå, det Jeg løb sådan helt forkert rundt. Nå, det er offensiv midt. Jeg kunne ikke nå, hvor jeg skulle være. Jeg kom ikke rigtig med. Så kan man hurtigt gå død, eller så kan man ikke rigtig følge spillet. Det kender jeg godt. Center midt, det kan jeg hurtigt orientere mig. Også fordi der er så mange frie spillere, og der er så mange spillere bag der foran, så man ved ikke, hvad man skal gøre. Hvad laver du? Hvem er det? Det er godt. Det er ikke, når dommeren han starter med at sige det. Der får han en gul derhen. Ej, så rører nu i 10 minutter. For helvede, det koster bøde. Ej, det er sådan, det er sådan nogle, der er dumme. Fordi der er kampen jo egentlig fløjtet pause. Eller... Det er orange herfra. Det er hvis han drejer rødt, fordi Jonas brokker sig over det. Så bliver det hårdt. Så rører nu i 10 minutter, ikke?